Kæreste lytter, velkommen til endnu en episode af Hørt spørg om lydbøger. Jeg hedder Bent Otto Hansen. Ja, vi befinder os i Kosteskabet, stedet hvor jeg indlæser alle lydbøger, som jeg indlæser. Og sidste gang jeg lavede en episode, det er snart et år siden, at det udkom, det var sådan en sommerepisode, der foregik det jo på Tercera. Sluk nu, mand, når jeg beder dig om det. Tak. Ja, så tænder du igen, og så slukker vi igen. Ja, tak. Nej, vi blinker stadigvæk, så nu slukker vi igen. Kom så. Ja, tak. Ja. Altså, sidste gang vi hørtes ved, der var jeg på Tercera, en lille portugisisk ø under øgruppen Azorerne, midt ude i Atlanterhavet, eller midt, et godt stykke derudaf. Og der sagde jeg, at det var 10.000 kilometer væk. Det var det ikke. Sådan føltes det måske. Men det var, nu kan jeg engang huske det rigtige tal, 4.000, sådan cirka. Der var i hvert fald vand på alle sider, og det var en skøn tur, jeg var på der. Helt alene med min lille hvide rejsebamse, som hedder Maske. Ja, men hvorfor så lave en episode igen af Hørt spørg om lydbøger? Det er jo ikke lige frem, fordi jeg har været specielt produktiv, hvad det angår. Jo, der er der er flere grunde. Den vigtigste det er, at podcasten hedder jo Hørt spørg om lydbøger. Og hvis vi ser tilbage på de 85 episoder, der har været lige siden Podimo blev skabt, så har præmissen jo ligesom været, at jeg skulle svare på spørgsmål. Og det var helt fint. Jeg svarede på spørgsmål, der kom, og der kom flere fremragende spørgsmål. Men det var jo ikke lige frem, fordi at min mailbox med adressen lydbog@mail.dk blev væltet, blev overbelastet. Der var ikke nogen strømafbrydelse i området her. Men nu er der faktisk kommet et spørgsmål, og jeg mener, så skal jeg jo reagere. Det er Martin Brorson, der har skrevet til mig en mail med meget sirlig grøn skrift, tror jeg endda den er. Sådan ikke skråskrift, men jo skråskrift. Det står i hvert fald på skrå. Martin skriver, Dag og 2B. Jeg vil gerne høre, hvilke bøger du er i gang med at indlæse, og hvordan jeg hitter ud af, hvilke du har indlæst i tiden, du har gjort det. På forhånd tak. Med venlig hilsen, Martin Brorson. God sommer. God sommer. God sommer, ja. Som min datter og jeg plejer at sige. I jublende tilstand. Tak for det, Martin. Og jeg har allerede svaret dig på mail, og vi har småsludret sammen på mail. Men jeg tænkte, så bliver jeg nødt til at lave en episode. Og jeg havde også nogle forskellige småting, jeg ville sige, når vi nåede dertil. Så lad os bare komme i gang. Velkommen. Lad os se at komme i gang. Jeg har for et kvarter siden færdiggjort den 4. krimi i Jan Erik Fjells serie, norske Jan Erik Fjeld, om politimanden Anton Brekke og hans protégé Magnus Torp. Jeg tror, jeg har indlæst 10 nu. I hvert fald kom der her 4 på en gang. 8, tror jeg det er. Og de seneste 4 udkommer alle her den 30. juni 2022. Jeg har jo lige besluttet, at nu vil jeg godt sige 2022. Jeg har ellers holdt pænt meget fast i at kun at sige 2022 og 2019. Og det er lidt svært med det her nye årtusinde, fordi det hedder jo 2000 og et eller andet, men der er mange, der siger 2020, eller jeg har jo selv udgivet en digtsamling, der hedder 2020. Så nu har jeg besluttet mig for, at nu vil det ikke være en synd at sige 2022. Det lyder egentlig også nemmere og smartere og lækrere. Så 30. juni 2022, der udkommer 4 krimier på en gang med Jan Erik Fjeld krimier. Og så må vi jo se, om der kommer flere.
Det var i hvert fald en meget, meget flot slutning, må jeg sige. Hold da op. Det er derfor, jeg er helt hæs, mere end jeg plejer at være, for der var gang i den, det må jeg sige. Nogle spændende karakterer, Anton og Magnus. Det var jo, da jeg begyndte serien, skulle jeg ligesom vælge, hvad jeg ville kalde denne hovedkarakter. Og på norsk hedder han jo Anton Brekke. Brekke i hvert fald. Og så tænkte jeg, det kan jeg ikke sige. Jeg kan ikke sige 648 gange Anton Brekke til danske ører. Bogen er oversat, den gamle diskussion om, hvordan skal man udtale udenlandske navne, så snart teksten er blevet oversat. Og jeg endte så med at sige Anton Brekke på dansk. Brekke på meget københavnsk. Og det er den gamle diskussion om, skal tingene være korrekte, og hvad slags korrekthed skal vi søge. Og der har jeg så skiftet holdning undervejs til, at nu er det mere vigtigt for mig, at det er god musik. Og når vi er i skønlitteratur, så er der jo ikke noget, lovmæssigt krav om, at tingene skal være korrekte. Der kan man godt søge en kunstnerisk fortolkning. Og når det gælder navne på personer, der går jeg nu mere efter det musikalske, det musiske, hvad der er til at holde ud og høre på, og hvad en dansker ville sige. Og hvis vi ligesom siger, at danskere kan ikke tale norsk, så ville en dansker kalde Anton Brekke, så ville de kalde ham Anton Brekke. I hvert fald, hvis de kommer fra Storkøbenhavn, eller området omkring Næstved og Tølløse, hvor jeg jo er fra. Men der kunne jeg jo tale, da jeg blev født. Nej, vent lige lidt. Det er mine forældre, der er derfra. Jeg er født på Søborg Torv i Gladsaxe Kommune, så det er nok fint nok, at jeg taler, som jeg gør, med den dialekt, jeg nu har. Så altså, de 4 krimier har jeg indlæst de seneste par måneder. Og fremover, hvad skal jeg så til nu? Jo, jeg har faktisk fået 5 lydbøger, jeg skal indlæse inden slutningen af oktober. De 2 første er en thriller af Lars Thomasen, som skrev Vesterlund-trilogien, som jeg indlæste med stor glæde og gys. Farmand! Han udkommer nu med en ny serie, og den første hedder A. Det er jo meget logisk. A. Mørket lyver altid. Og der bliver vi introduceret for et nyt makkerpar. En tidligere politimand og en politikvinde. Men det kan vi vende tilbage til på et andet tidspunkt. I hvert fald er jeg meget, meget glad for at se, at Lars er kommet med en ny bog. Og jeg glæder mig til at indlæse den. Den virker meget lovende, må jeg sige. Så skal vi over i en helt anden genre, og det vil jeg lige skåle i kaffe på. I øvrigt så håber jeg, at man kan høre, at jeg har alle døre og vinduer stående åbne, så der er fuglefløjt udenfor. De er jo lukkede, når jeg indlæser rigtige lydbøger. Men så skal vi over i den litterære genre. Rasmus Daugbjerg har skrevet et moderne eventyr, der hedder Trold, som jeg glæder mig meget til at indlæse, og der kommer jeg på arbejde. For det er som sagt et moderne eventyr, kan man måske kalde det, og det er litteratur. Så der kommer Hansen med stort H på arbejde. Så er der kommet en meget spændende opgave, en bog af Kirsten Hammann, en roman, der hedder Geokomplekset. Ja, der fik jeg helt tusser i halsen. Jeg kan snart åbne et helt akvarium med alle de tusser, der svømmer rundt i mit svælg. Men Kirsten Hammann plejer at indlæse sine bøger selv. Det kan hun ikke her, sikkert af gode grunde, fordi det måske er en mandlig fortæller. Men Geokomplekset skal jeg indlæse, glæder jeg mig meget til, og sikke en tillid, jeg har fået der. Så kommer vi til en roman af Kjeld Conradsen, der hedder Byen og havet. Også en bog, jeg glæder mig meget til at indlæse. Så skal vi have en thriller af Michael Larsen, der hedder Dragenotatet. Glæder jeg mig også sindssygt til. De romaner, jeg har indlæst af Michael Larsen indtil nu, har været virkelig færme. Altså virkelig både interessante, tankevækkende og dødspændende. Så det glæder jeg mig til. Og den sidste
bog, jeg har fået til opgave at indlæse, det vil jeg lige vente lidt med, for der skal vi om på side 2 af mit lille manuskript. Så den vender vi lige tilbage til, og det er også den, jeg skal indlæse der i oktober. For jeg vil lige sige noget andet, og det er, at en anden grund til, at jeg gerne vil lave en episode af Hørt, Spørg om lydbøger, det er, at jeg har fået penge fra Podimo. Det er ikke noget, vi skal gå meget op i, men det er jo lidt sjovt det her med, at jeg valgte at blive eksklusiv podcaster, hvilket betød, at kun dem, der var abonnenter hos Podimo, som jeg troede hed Podimo i starten, kun dem, der var betalende abonnenter, fik jeg en del af. Altså kun de penge, som blev indbetalt, og så minus lidt omkostninger til Podimo, det var det, jeg kunne tjene penge på. Der fik man en eller anden del. Og det er nu lykkedes mig via hårdt arbejde, må man sige, at få mit første honorar fra Podimo. Og det lød på intet mindre end 793 kroner og 91 øre før skat. Altså 793 kroner og 91 øre før skat for de første 80 episoder. Wow, yes sir, tusind tak. Og de kom her den 20. maj. Og de kom velanbragt og med god timing, for jeg har jo rendt ind i nogle problemer. Jeg har i en tidligere episode, der har jeg spillet noget musik, og der har jeg spillet 32 sekunder af en gammel norsk popsang med de datter. Jente som kommer og jente som går. Må ikke, pas på. Der fik jeg så en henvendelse om, at den går ikke, Hansen. Du skal betale for at bruge den form for musik, når du spiller det i en podcast, især når du spiller så lang tid. Jamen dog. Og jeg har så taget kontakt til de norske rettighedsindehavere, der så har stillet mig videre til den danske afdeling, og vi er blevet enige om, at jeg skal give 500 kroner for de 32 sekunder. Og det er fair nok. Sådan er det. Kunstnere skal betales for deres arbejde. Og nu siger jeg jo så ikke, hvem det er, der har skrevet musikken, fordi det har lidt at gøre med den der bog, vi skal tale om, måske lidt senere. Men i hvert fald, hvad er 500? Er der 293 kroner tilbage, så ja, det må der være. 293 kroner 91 øre, det er den løn, jeg får for de første 80 episoder før skat. Yes sir, tak for det. Godt gået, Hansen. Så nu er jeg professionel podcaster, det må man sige. Nå, men hvad vil jeg ellers tale om? Jeg vil tale om, jeg vil sende et skulderklap til The Schlosser Man, Dan Schlosser, min kollega, som jo er blevet nomineret til Blixenprisen. Blixenprisen, der er nomineret 3 indlæsere til årets indlæsning. Det har jeg jo talt om før, hvor Blixenprisen har været i vælten, hvor jeg har haft fat i dem med hensyn til, at det kun var bøger af danske forfattere, der kunne indstilles. Det tror jeg stadigvæk, det er i hvert fald, så er de 3 nominerede, det er Iben Hjejle for indlæsningen af Den inderste kerne af Lotte K. Andersen, så er det Randi Winther for sin indlæsning af Rosarium af Charlotte Weitze, og så, som sagt, The Schlosser Man for sin indlæsning af Gladiator af Jens Henrik Jensen. 3 danske bøger, og jeg har spurgt Blixenprisen, om er det den gode gamle tendens med, at kun danske forfatteres bøger, kan komme i betragtning. Jeg har ikke fået noget svar, og så har jeg spurgt dem, hvordan har man egentlig fundet frem til, hvordan har juryen, den store jury, hvordan har de fundet frem til, hvilke bøger, der skulle indstilles. Det har jeg heller ikke fået svar på. Så det er det sædvanlige med mig, brok. Og spørgsmålet er, om ikke jeg burde holde op med at brokke mig, om ikke det skader min mulighed for at få nye indlæsningsopgaver, hvis jeg pisker forlagene hele tiden, for at de ikke nævner indlæseres navne i reklamer osv. osv. Men man kan da i hvert fald sige, at jeg er da kal for min hat, når jeg sådan siger, hvad jeg mener, og det handler om noget fagligt. Og man må sige, at siden jeg blev indlæser i 2002,
der har indlæserfaget og indlæsermarkedet, lydbogsmarkedet, det har trods alt udviklet sig en lille smule. Stort set tales der jo ikke om andet end den markedsandel, lydbøgerne er begyndt at få. Så ja, det er godt, der er nogle priser. Så tak til Blixenprisen, tak til Mofibo, som jo også laver en pris. Så skal vi have Danmarks Radio tilbage i felten, hvis vi kan få dem til det. Så det er godt med priser for indlæsning. Og så er der selvfølgelig det her problem med, hvad er det egentlig, man giver prisen for? Er det teksten? Hvor meget skal forfatteren prises for den indlæsning, der er lavet? Hvor meget er det indlæserens fortjeneste, og hvor meget skyldes det, at man har en god tekst at indlæse? Det ligger nok et eller andet sted midt imellem. Men The Schlosserman, Dan, som jo er nomineret sammen med Randi Winther, som jo også må siges at kunne kaldes indlæser, og så Iben Hjejle, der både er skuespiller, podcastvært og indlæser også. Men The Schlosserman skal også holde et foredrag under noget, der hedder Audio Days, som finder sted i oktober 28. På Scandic Spektrum, som ligger på Kalvebod Brygge i København. Man kan købe billetter til disse Audio Days, og de er ikke særlig dyre. De koster fra 1.100 kroner til 4.700. Så for næsten ingen penge kan man opleve Dan Schlosser fortælle om indlæsning, og om i det hele taget det at læse højt også. Det er jo også en del af den métier. Og overskriften for hans foredrag, ja, den er næsten dækkende for hele faget. Nemlig, læs, så der bliver lyttet. Læs, så der bliver lyttet. Det er det, Dan han vil fortælle om, men han behøver faktisk ikke at sige mere, hvis det står til mig. For det er jo faktisk det handler om. Det handler om at... tak skal du have. Det handler om at læse højt eller indlæse, speake, på en måde, der gør, at folk vil høre det. Så kan vi diskutere fortolkning, vi kan diskutere, skal det være neutralt, skal man lave karakterer, skal man markere, skal man lave det om til hørespil, og der er jo forskel, der er flere skoler. Men overskriften, bundlinjen må jo være det, som Dan han siger. Læs, så der bliver lyttet. Og så må man jo finde sin stil, sin metode. Og hvis så man er dygtig og heldig nok, så er det noget, som lytterne vil have. Jeg har jo selv opdaget, eller jeg har jo selv forstået, eller har selv tænkt på, eller overvejer meget om det her med, hvor lækkert skal det være. Hvor reklame, hvor tv-reklame og filmreklame-agtigt skal ens stemme lyde. Skal man lyde ligesom ham der, amerikaneren, der laver alle filmtrailerne, og det er han jo blevet mange millionær på. Selvfølgelig skal lytterne kunne holde ud og høre det, man siger. Gerne i 20-30 minutter ad gangen i hvert fald. Men der er en grænse. Det må ikke handle om, at man skal være lækker som sådan. Fordi så er det nemlig, at indlæseren lægger sig mellem teksten og lytteren. Sådan så det mere handler om, at indlæseren skal blive populær, eller indlæseren skal elskes. Og den fælde kan man måske ikke undgå at ryge ned i en gang imellem. Men jeg synes, at det ikke det handler om. Det handler om, det er at forløse teksten, det er at læse teksten højt, så lytteren får det maksimale ud af det, og, synes jeg, så lytteren får mulighed for at danne sig nogle billeder, og reflektere og reagere. Det synes jeg er den måde, man skal køre på. Og hvordan ens instrument så er, det er måske mindre vigtigt. Altså om man er tenorsax, eller man er baritonsax, eller man er sopransax, eller man er klarinet. Det vigtigste må være, at lytterne... Nej, ikke det vigtigste. Det afgørende er, at lytterne kan afkode det, man siger, og at de synes, det er godt. Det er jo faktisk det, der driver også, om man får opgaverne. Det er, om forlagene vil give, eller forfatterne vil give en opgaven. Det er jo, at både de ører, der sidder på forlagsfolkene og på lytterne,
om de er tilfredse med det og vil have noget mere. Og så er det vel til allersidste spørgsmål om penge, fordi jo flere, der lytter, jo flere penge kommer der i kassen, og jo mere udbredt bliver teksten. Og jeg skrev faktisk det første grund til, at jeg ville, eller for nu at lave 5 andre indledninger til det, jeg prøver på at sige, det er, det her med smag, hvad man bedst kan lide, det er jo personligt. Det er jo en personlig smag, det er jo et spørgsmål om, hvad man kan lide. Og jeg har jo en tidligere karriere som fodboldkommentator, og der havde jeg vel været 50 fodboldkampe, noget jeg vel at lave i de 5, 6, 7 år, jeg var fast freelancer på TV3. Og på det tidspunkt var det ret nyt med, at man havde en almindelig hovedkommentator og så en ekspert. Jeg begyndte jo i 91, og der var det ret nyt, at man var 2. Det var TV2, der begyndte med det, tror jeg nok. Danmarks Radio fik vel også begyndt med at sætte Tommy Troelsen med som ekspertkommentator til landskampe, hvor Svend Gehrs kommenterede. Han nåede vel ikke at gøre det sammen med Gunnar Nu, gjorde han? Nej. Det må have været sammen med Svend Gehrs. Men det var meget lidt, Tommy Troelsen blandede sig. Men der i begyndelsen af 90'erne, der på TV3 i hvert fald, og også på TV2, der lavede italiensk fodbold, der begyndte vi med kommentatorpar. Og som sagt, en hovedkommentator og en ekspertkommentator. Og jeg var nok en af de første, der, der lavede det med at lave lidt sjov med min makker, tage lidt pis på ham, sige nogle jokes, eller drille ham, hvis han sagde noget forkert. Og det var helt nyt. Det var meget nyt. Det måtte man ikke på Danmarks Radio. Det var usagligt. Det var ikke journalistisk redeligt. Men det begyndte jeg på, fordi nu var det trods alt TV3, vi var på. Og der var jeg nok en first mover. Det var jeg, ja. Og det blev reklameafdelingen på tv-stationen lidt nervøs for. Det kan man sgu ikke fortænke mig i, fordi man vidste aldrig, hvad jeg sagde. Og det er ikke så smart, når man er en station, der skal leve af sponsorers velvillighed. For sponsorer er meget følsomme. Altså sponsorer var krænkelsesparate lang tid før året blev opfundet. Så det var nok en af grundene til, at jeg måtte holde op som fodboldkommentator. Både dengang og før det, og nu elsker jeg jo selv at se fodboldkampe. Og der er det, jeg vil sige med hensyn til smag, at der er jeg meget kredsen med, hvem jeg gider høre kommentere. Det er et spørgsmål om musik plus faglighed plus indhold. Jeg er helt vild med Niels Christian Frederiksen og Jan Mølby, og den smag har jeg nok ikke alene, men der er mange, der ikke kan lide Mølbys meget jyske og meget tørre faglighed og indsigt. Men jeg er vild med det. Også den ping-pong, de laver. Så har der jo været Carsten Werge og Per Frimand, dengang de var et par, indtil Carsten Werge flyttede til TV2 som chef for fodboldafdelingen. Og dem kunne jeg også godt lide. Men altså, der er nogle par, som jeg er ret vild med at høre. Morten Brun kan jeg godt lide. Ham er der også mange, der ikke kan lide, fordi han også er meget jysk og meget drevende. Men ham er jeg ret vild med. Han var jo sammen med Peter Pihl i mange år på Discovery. Nu er han så på TV2 sammen med Thomas Christensen, som jeg også godt kan lide. Men altså, hvis det er andre, der kommenterer, der er selvfølgelig mange andre, jeg godt kan lide. Morten Glindvad for eksempel, og også Jes Holm Andersen kan jeg godt lide. Men hvis det er andre, så skal kampen være helt vildt interessant, eller mærkelig, eller fyldt med regnvejr, før jeg gider se kampen. Og det samme gælder jo med lydbøger. Jeg kom også til at tænke på det, da jeg så en meget, meget, meget smuk, smertefuld og fed dokumentar om den svenske jazzpianist Esbjørn Svensson. Han døde jo midt i karrieren ved en tragisk dykkerulykke.
Jeg tror, jeg havde hørt navnet før, men da jeg så den her dokumentar, der faldt jeg fuldstændig for måden, han spillede trio-jazz på sammen med sine 2 makkere. Og der var der en tysk, hvad var han? Var han agent? Eller var han pladeproducent? Der var i hvert fald en tysk superlytter af musik, jazzmusik. Han sagde, at han havde haft at gøre med 40-50 jazzpianister i sin karriere som agent eller pladeproducent eller lydproducent. Så han var meget indsigtsfuld og meget betydningsfuld, denne tyske person. Og hans favorit var Esbjørn Svensson. Han sagde, at Esbjørn Svensson var nærmest genial, og han sagde, at det kunne man høre, og det synes jeg er helt vildt, fordi hvordan kan man sige det? Jeg mener, hvis han siger, at han har hørt 40-50 pianister, og han sagde også, at de var alle sammen meget dygtige, men så havde Esbjørn Svensson noget, der var originalt, som var særligt, som var noget, som gjorde, at man kunne høre, det var Esbjørn Svensson. Og man så også, hvor meget arbejde Esbjørn Svensson havde lagt i det gennem hele sit liv, havde trænet og øvet som en vanvittig. Og nu har jeg hørt nogle LP'er af dem, som det var vel 7-8 stykker, de nåede at udgive i trioen. Og han spiller virkelig godt. Og det er fed musik. Man sagde, det var lidt poppet, den trio-musik, de lavede. Og det mente man egentlig ikke som en kritik. Det mente man nemlig på den måde, at sådan som de spillede, og sådan som Esbjørn Svensson spillede, der var det så almengyldigt fedt, hvis der er noget, der hedder det er der ikke, at de fik mange lyttere. Der var mange, der faldt for den måde, de spillede jazz på. Og det samme gælder jo i lydbøger. Uanset hvad for en stil man har. Nå, der får jeg en besked her. Ja, den timer jeg lige om lidt. Jeg må lige skrive her. Unge mand. Momento. Skriver jeg. Sådan, tak for det. Hvor var vi henne? Ej, nu kan jeg næsten ikke huske, hvad jeg vil sige. Det var Esbjørn Svensson. Ja, Esbjørn Svensson. Kæft. Jamen, han er i hvert fald, han er god. Han er rigtig god. Så jeg har hørt nogle af pladerne, og jeg nyder det meget. Så det kan jeg anbefale. Så det var det, jeg ville sige. Læs, så der bliver lyttet. Spil, så der bliver lyttet. Og det samme gælder jo skuespillere. Altså, at der er mange, der simpelthen bliver årsagen til, at folk vil se teaterstykket eller se filmen, det er, at der er den og den skuespiller med. Så det er jo interessant, om hvor meget man er en del af værket. Der går debatten jo lystigt på diverse og diverse Facebook-grupper om lydbøger, hvor den ene lytter siger, den og den er min yndlingsindlæser, og den kan jeg ikke holde ud at høre, og lige på den næste kommentar står der så, nå, jeg har det omvendt. Jeg kan ikke holde hende og hende, eller ham og ham ud, hvorimod ham og ham, hende og hende, hvis man må sige det. Nu, høn og høn, er min yndlingshade indlæser. Sådan er det. Men altså Audio Days på Kalvebrud Brygge, 28. november eller 28. oktober, der kan man høre et foredrag med Dan Schlosser, hvor han fortæller om, hvordan det er at bruge sin stemme. Læs, så der bliver lyttet. I couldn't agree more. Jeps, hvad har vi så mere her? Så er der vel ikke mere tilbage end den sidste bog, jeg skal fortælle om. Jeg skal lige se, jeg har nogle billeder her. Bing, bing, bing. Jeg har jo forberedt mig. Hvad siger du så, kære lytter? Ja, jeg har forberedt mig, fordi den sidste bog, jeg skal indlæse, det er i oktober. Jeg ved faktisk ikke, om jeg må sige det. Det har jeg ikke diskuteret med forlaget, som udgiver bogen. Ikke fordi jeg tror, at forlaget har noget imod at få reklame. Overhovedet ikke. Tværtimod. Og det er ikke nogen helt ligegyldig udgivelse, det her.
Så jeg har tænkt på, hvordan kan jeg fortælle om den udgivelse, uden at afsløre noget sådan direkte? Ja, jeg kan da starte med at sige, at de der 500 kroner, jeg skulle betale i afgift for at have brugt noget musik, som jeg ikke selv havde rettighederne til, det var jo den kendte norske forfatter Jo Nesbø, der havde skrevet den sang. Han var jo med i De Datter, hvor han skrev det meste af musikken og teksterne. Jenter som kommer og jenter som går. Var det store hit. Jeg har jo sammenlignet De Datter med Dansk TV2, og på den måde vil jeg forklare. I den der podcast-episode vil jeg fortælle noget om, hvem Jo Nesbø var, og hvorfor han er sådan et multitalent, der både kan spille fodbold, drible med kursaktier, og så også skrive sange og synge dem selv. Udover så at være forfatter til en masse romaner, og især forfatter til en serie af krimier om en betjent, der hedder Harry Hole. Jeg siger bare, at han har skrevet den serie, og der har jo så været meget, altså han har jo selv sagt, at siden han lavede 3'eren, tror jeg det var, der vidste han, hvordan serien skulle forløbe, hvad der skulle ske, og hvad det skulle ende med. Og jeg er jo blevet spurgt igen og igen, hvornår kommer der en ny Harry Hole bog, for der er mange, der er blevet kroniske Harry Holikere, jeg selv inklusive. Og som sagt, den kommer jo, når den kommer, men det har der i hvert fald der har i hvert fald været en norsk avisartikel. Jeg skal se, om jeg kan finde den her. Det kan jeg godt. Der har været en artikel i VG, Verdens Gang, i Norge, hvor de interviewede Harry Hole, og der har jeg en artikel her fra, den 9. december 2021, altså senest her i december, der kom der en artikel i VG, hvor der stod, Jo Nesbø afslører ny Harry Hole-bog. Harry lever som udeligger, hedder det på norsk. Hvad hedder det på dansk? Tigger? Hjemløs hedder det på dansk, selvfølgelig hedder det. Og i den artikel fortæller Jo Nesbø til VG, at den kommende bog starter på denne måde. Harry vågner i en bungalow i Laurel Canyon i Los Angeles og ser en kat med en mus i munden, som står og stirrer på ham. Harry har et langt skæg. Han er uigenkendelig. Han får en telefon, som er fra Katrine Bratt i Oslo. Hun skal snakke med ham med det samme. Det var, hvad han sagde til VG, da der var den årlige uddeling af en pris, som Jo Nesbø har stiftet, der hedder årets All Right. Det er jo den norske måde at sige all right på. Årets helt i orden person, eller årets okay person. Årets, og det blev en person, der hedder Arild Knudsen, som er med til at hjælpe til at få folk til at komme ud af misbrug. Rusrettighedsforkæmper, misbrugsrettighedsforkæmper Arild Knudsen. Han fik årets pris, og det var selvfølgelig på restaurant Schrøder, som jeg altid er i tvivl om, hedder Schrøder eller Schrøder. Men det er altså en artikel, hvor Jo Nesbø fortæller, at han går nu i gang, eller han er i gang. Han havde skrevet lidt af den næste bog i serien om Harry Hole, og han, som sagt, han har vidst hele tiden, hvordan det skulle slutte. Og om det så bliver den sidste, når den kommer, det er jo så spørgsmålet. Men som sagt, jeg tør ikke sige, om det er det, der sker her i oktober, for jeg har ikke talt med det danske forlag. Så jeg tør ikke sige, om det er den nye Harry Hole-bog, der kommer. Noget andet, jeg dog kan sige, det er, at på det norske Nationalbibliotek, det må jo så være det, der svarer til vores, hvad hedder det i Danmark? Jo, hedder det hedder det Kongelige Bibliotek, eller det øverste bibliotek i Danmark. Hedder det Kongelige Bibliotek? Det tror jeg, det gør.
Ja, men i hvert fald Nationalbiblioteket i Norge, de har åbnet en udstilling her den 9. juni, og udstillingen hedder Labyrinter, eller Labyrint hedder den. Ikke labyrinter, men labyrint. Jagten på Harry Hole. Det er simpelthen en udstilling om Harry Holes univers. Og den er altså åbnet, og den går fra 9. juni til 5. november, og det er gratis at komme ind der på Nationalbiblioteket. Det er ikke ligesom det nye Nationalmuseum, som bliver åbnet i dag faktisk. I dag af dronning Sonja. Der koster det angiveligt. Ret mig, hvis jeg tager fejl, og hvis jeg tager fejl, så vil jeg kun være glad. Det skulle koste 160 kroner at komme ind, norske kroner dog, på det nye Nationalmuseum. Og ved Gud i himlen om ikke det nye Munch-museum, som jeg ikke har været på, men som jeg skal på. Der kom lige et tog. Ved Gud om ikke det koster, er det 180 at komme ind på Munch-museet. Der vil jeg bare sige, det synes jeg ikke er okay. Selvfølgelig, ting koster penge. Det koster lidt penge at bygge sådan et nyt Nationalmuseum og et nyt Munch-museum. Men når det gælder Munch, hvis de solgte, og han har overgivet tusindvis, 100.000vis, tør jeg godt påstå, det er måske overkanten, men mange tusind effekter, eller mange tusind værker har Edvard Munch doneret, testamenteret til Oslo Kommune. Og når man så bygger sådan et nyt museum, det koster selvfølgelig nogle penge, de kunne sælge en grafisk blyantstegning af Edvard Munch for at få gratis adgang hvert år. Altså, det er fair nok, at det koster penge at bygge et nyt museum, og på den måde skulle man jo sige, så skulle der komme entréindtægter, men jeg synes, når man har doneret, når man har testamenteret sit værk, sit kunstneriske værk, til en by, så er det jo ikke meningen, at det kun er folk, der har råd til det, som kan komme ind. Så ved jeg ikke, om man skulle lave indtægtsregulerede adgangspriser. Men altså, de kunne sælge et maleri, så ville de i hvert fald få 100 millioner ind. Og der er mange malerier. Ved Gud i himlen alle. Jeg ved ikke, om du har set de fotos af Munchs have på Ekerly, hvor alle malerierne stod ude i haven under halvtaget, for de kunne godt tåle lidt vind og vejr, mente Edvard Munch, og han var ikke meget for at aflevere. Han var ikke meget for at komme af med sine malerier. Men man skal jo også leve. Jeg kommer lige i tanke om, der var noget med udtale. Esbjørn Svendsen, nej. Nå. Men alle ved jo, at ikke noget. Men som sagt, udstillingen Labyrint, jagten på Harry Hole, belyser detektivens efterforskningsmetoder, romanfigurernes egenskaber og byens og samfundets rolle i fortællingerne. Og man får indblik i Jon Esbøs arbejdsmetoder, konsulentudtalelse fra debutbogen Flagermusmanden og manuskriptet til en ikke publiceret Harry Hole-roman. What? Den udstilling skal jeg overse. Stol på det. Og det er altså på Nationalbiblioteket på Solli Plads i centrum af Oslo, eller i hvert fald i gåafstand fra Oslofærgen, Danskebåten, som de kalder den. 9. juni til 5. november. Solli Plads, eller Henrik Ibsens Gade 110, tror jeg er den officielle adresse, men det gode gamle Nationalbibliotek. Der kan man se en udstilling om Harry Holes univers, og man kan være med til at løse en gåde åbenbart, og så ellers få noget videre om det univers. Så det skal jeg. Og i øvrigt, hallo, det er i år 25 år siden den første Harry Hole-roman blev udgivet. Var det Rødhals? Ja, undskyld. Pardon. Må meget pardon. Det er 25 år siden. Skal I se, det har jeg stående her et eller andet sted. Nå, det står ikke her, men i hvert fald er det 25 år siden den første Harry Hole-bog kom, og det er så den 13. der kommer i Norge i hvert fald til efteråret. Så meget tør jeg godt sige, for det har stået i norske aviser, at her i oktober, tror jeg det er, der kommer den 13. det var dog enormt med de tusser. Der kommer den 13. bog om Harry Hole i Norge.
Så mere siger jeg ikke, for det har jeg ikke aftalt med det danske forlag, hvis det er sådan, at det handler om, at den også kommer i Danmark. Det tør jeg ikke sige noget om, men jeg kan sige, at jeg skal altså indlæse en spændende krimi der i oktober, og jeg glæder mig meget. Og så bliver det jo spændende, hvis det er den, hvordan jeg vil udtale de forskellige stednavne, bynavne, bydelsnavne. Schrøder var det. Jeg er i tvivl om, det hedder Schrøder eller Schrøder. Jeg tror, det hedder Schrøder. Hver gang jeg skal indlæse en Harry Hole-bog, så ringer jeg til restauranten for at høre dem tage telefonen, for jeg er altid i tvivl. Jeg mener, det hedder Schrøder. Hvis der visse enkelte onde lyttere af herværende podcast-episode eller herværende podcast-serie ville nu spørge om, hvad vil du så kalde Harrys Moskva-fødte søn? OLEG staves hans efternavn. Hvad vil du kalde ham? Og så vil jeg sige, hvis det forholder sig sådan, at der på et tidspunkt kommer en ny bog i serien om Harry Hole, så vil du få svaret der, hvad jeg vælger at kalde ham der. Fordi, ja, det er jo sådan så, at denne søn, eller stedsøn er det jo faktisk, stedsøn eller stedsøn, hvad skal man sige, OLEG, han blev født i Moskva med en russisk far, og der er der ingen tvivl om, at i dagene omkring hans fødsel, og i den første tid derefter, der blev han kaldt Oleg, for det hedder man nemlig derovre i dette smukke land med en masse dejlige mennesker. Oleg faktisk. Så hvad han hedder nu i 2022, hvis han optræder i en bog, der måske kommer snart, eventuelt, hvad skal han så hedde? For der har han jo så opholdt sig i Oslo i, 25 år. Og hans kammerater i Oslo, eller i tiden i Norge, de har bestemt ikke kaldt ham Oleg. De har sikkert kaldt ham Oleg. Og hvad hans forældre så har kaldt ham. Også hans nye stedfar, det kan man så høre i de Harry Hole-bøger, der har været indtil nu. Ej, de tusser, de slår mig ihjel. Hvad skal de? Hvorfor skal jeg gå rundt med et akvarium i halsen? Nå, men ved du hvad, kære lytter, søde lytter, jeg tror, vi sætter punktum der, 43 minutter. Det må være nok for denne gang. Om der kommer flere episoder, det er et godt spørgsmål. Jeg vil jo sikkert ikke kunne nære mig, hvis jeg bliver nomineret til en eller anden pris. Og som sagt, alt mit brok over forskellige ting vil jo sikkert forstumme, hvis jeg selv får noget ud af at holde min kæft. Det skal der ikke være nogen tvivl om. Bedre menneske er jeg ikke. Men tak for nu, kære lytter. Og vi høres ved i de 5 lydbøger, jeg skal indlæse her hen over sommeren. Og så må vi jo se, hvad jeg skal lave der i oktober. Faktum er, der har jeg fået en opgave. Jeg siger ikke mere. Tak til Swan Studio, som er bagmændene bag hele mit indlæservirke. Tidligere Den Grimme Ælling, nu Swan Studio. Tak til dem for at hjælpe mig, både med det ene og det andet, og give mig være min agent, og sørge for, at jeg får nye opgaver. Og tak til, også en hilsen til Epic Sound, selvom jeg ikke indlæser lydbøger der. Der har før lige været møde for de københavnske eller øst for Storebælt indlæsere. Det kunne jeg desværre ikke være med til. Der har været møde, hvor man har talt om indlæsning og hvordan det går med lydbogsverdenen. Jeg skulle være færdig med de her Jan Erik Fjeld-bøger. Det var da helt vildt. Så der kunne jeg ikke være med. Men Swan Studio, tak til dem, og tak til Epic Sound ude i Nordvest Lydstudie, hvor jeg har indlæst lydbøger den første 2/3 af min tid som indlæser. Men nu gør jeg det her i kosteskabet. Og nu skal jeg have noget morgenmad. Her hvor klokken er, hvad er den? 10:35. 10:21, der skal jeg have noget brunch. Noget brunch. Eller, hvad er det? Frokost, som de siger i Norge. I Norge får man jo ikke morgenmad. Og slet ikke morgenbrød. Det er noget helt andet. Frokost.
får de til morgenmad i Norge. Det skøre folk, som jeg jo elsker så højt. Men jeg håber, at vi mødes op på Nationalmuseet til Harry Hole-udstillingen. Og tak for nu, kære lytter. Skal vi spille kendingsmelodi? La, la. Den måtte jeg godt spille, for den er rettighedsfri. Fandt jeg ud af. Men tak for nu. Nå. Ja, la, la, la. Ja, tak for nu, kære lytter. Og på genhør, hvis der kommer flere episoder af Hørt Spørg om lydbøger. You never know. Det kan også være, der kommer en sponsor springende og vil forgylde mig for at lave noget, og så er det klart, så fortsætter jeg. Men ellers må du lytte til mine digtsamlinger i de tidligere episoder, hvis du har lyst, og er til lyrik. Og ellers have en rigtig, rigtig, rigtig god sommer, indtil vi høres ved igen om ikke andet så i lydbøgerne. Hej.